Hallo til YouTube, Chiquilla John her igen, og det er den endnu en live commentary. Den er gang på Underground, mener jeg den hedder, mappen her. Så det er ikke fra starten af det her, jeg kan kun lige komme ind i den. Så ja. Det var sgu da utroligt med de hitmarkers. Enemy care package incoming. Ja, shotgun ja. Okay. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Advanced UAV online. UAV online. Precision enemy UAV. We've taken the lead. Den der. Counter UAV Nu on. skal vi lige counter UAV dem. Give the silencer. Fucking shotgun nuke, mand. Hader strikers, de er så pisseirriterende. Hader dem, mand. Enemy care package incoming. Der er han jo. Fucking OP nuke, mand. What the fuck. We've taken the lead. Så ja. Ja, slap af. Skifte shotgun. Det er OP. Der. Nu var han sgu igen neden spawnet for ham. Dø med dig, mand. Hvad fanden lærer det? Airstrike waiting. Ja, se, kan du fandme lære det, mand. Det var da åbnet med din egen shotgun 2 gange i træk, mand. Nå, det var fandme hurtigt. Ja. Tak fordi I så med endnu en gang, og ja, vi ses.